bliver, hvad du tænker. Hvis du tænker, det her, det kan jeg ikke finde ud af. Det her, det tør jeg ikke. Det her, det har jeg aldrig prøvet før, så hvordan skulle jeg kunne løse den her opgave? Nej, så er det fuldstændig rigtigt. Så har du taget en beslutning, og så er det sådan, der det er. Men du kunne jo også give det et skud og tænke, hvis jeg nu prøver, så kunne det være, at jeg kunne lære noget. Så kunne det være, at jeg blev lidt bedre. Ah, jeg kan også bare gøre det. Dengang, at Ejner og jeg, vi startede det her univers op, der synes jeg godt nok, at det var meget, meget grænseoverskridende at lave de her optagelser. Så grænseoverskridende, at jeg rent faktisk kastede op i nogle dage. Og så er der jo ikke andet at gøre end gå i gang. Fordi jeg ved nemlig, at det, man er bange for, det skal man møde, det skal man gøre, fordi så bliver vi stærkere, så bliver vi klogere. Hvis jeg nu sætter mig tilbage i stolen og siger, det kan jeg ikke finde ud af, det tør jeg ikke, jamen så bliver jeg jo ved at blive på det niveau, jeg nu er. Og det er for nogen godt nok, men det er det ikke for mig. Det vil jeg bare sige. Jeg har meget, jeg gerne vil opleve i denne her verden, i det her liv. Jeg vil rigtig gerne være der for mine børn og mine børnebørn. Og hvis jeg gerne vil, at min hjerne skal blive ved at udvikle sig, hjernen er en muskel, ligesom så mange andre muskler. Og hvis du går i træningscenteret, jeg ved ikke, hvilken type det kunne være, jeg går ikke selv i træningscenter mere, har været der så rigeligt, jeg gør noget andet. Men hvis du nu er typen, der går i træningscenteret, så træner du en stribe af øvelser. Og hvis ikke du lægger vægt på, øger intensiteten, eller lægger en ny øvelse ind, eller et nyt tempo ind, jamen så sker der jo lige pludselig ikke mere udvikling. Så er det fint nok at få det her motion. Det kan også være fint at få det sociale, men der er ikke nogen udvikling i din muskel. Det samme er på din hjerne, for det er en muskel. Hjernen har rigtig, rigtig, rigtig godt af at blive udfordret. Og her tænker jeg ikke på at sidde og spille et spil på telefonen eller løse en kryds og tværs. Jeg mener udfordret. En af de måder, jeg selv har udfordret min hjerne på, det er jo for eksempel ved at flytte mig geografisk. Det er en af de voldsomme. Det er jeg helt med på. Men når vi gør noget nyt, så udvikler den hjernen sig. Så er den nødt til at lave nogle nye stier og tænker, aha, hvad har hun nu fundet på? Hvordan kan vi nu få det her til at gå op i en højere enhed? Fuldstændig som hvis man flytter ind i et nyt hus, så skal man også til at lave sig nye vaner. Man skal finde nye steder til at have sine ting. Man skal udtænke nogle løsninger. Fuldstændig det samme med hjernen. Vi har sørme fået den af en årsag, og vi skal bruge det. Og hvis den optræder med bange, så er det der, du skal vide, jeg er helt klar med en hånd i ryggen. For er der noget, jeg ved noget om, så er det at være bange. Det har jeg været så rigeligt i mine unge år. Det var lidt herfra om, hvorfor det er vigtigt, at vi møder vores frygt og gør noget ved den. Og hvorfor det er vigtigt at gøre noget andet, end det vi plejer. Så rigtig dejlig dag til jer alle sammen derude. Hej. Oh.